No brakes. Full speed. Og velkommen til en ny video. I dag kommer vi til at lære Lukas derhenne. Ham skal vi lære at wheelie. Fordi jeg kan nemlig på min cykel her, jeg næsten lige har fået købt, som I ser i introen. Så Lukas, kom. Jeg har allerede lært ham lidt. Ikke særlig meget. Så prøv at gøre igen. Han kan godt meget lidt. Men vi skal bare lige lære ham det der med at trække den opad, og så blive op i luften i længere tid. Og hvis I har nogle sådan slags tips til ham, hvor han kan begynde at lære det, så må I meget gerne skrive det i kommentaren. Vend om. Så gør vi. Okay. Okay, så Lukas. Så hvad du skal gøre, ikke også? Du bliver der. Du trækker for meget ned, og så bare op, og så bare hold kæft. Bare bliv op i luften. Ja. Det skal bare på dit bedste op. Hold kæft. På dit bedste og bliv op i luften. Hvem er det? Der var nogle sminder, der lige kom. Jeg skal bare lige vise, at jeg kunne wheelie, og han kan næsten. Nå. Men husk det der, Lukas, med at trække nedad, og så meget op du kan. Men det er rense lige kameraet. Sådan der. Du har den. Du skal også huske at sætte dig ned, det er det. Ja, ellers laver man bare catwalk. Ja, catwalk, det er det værste. Ikke fordi jeg filmer det røv lige nu, men altså. Jeg filmer sædet. Ja. Men sådan er det jo, når man prøver at wheelie. Sådan er det. Man begynder altid sådan meget dårligt, og så kommer man højere op. Ja. Flash. Gotta go flash. Gotta go flash. Ja, den er der. I kan også lige se, hvordan jeg gør det, hvis I vil, selvfølgelig. Ja. Du kommer op der. Ja, den er der lige om lidt. Du skal bare lære det der med at komme længere opad. Ja, jeg vil sagtens komme op. Det er ikke det. Men det er det at holde den kørt. Jamen, du skal længere op. Jeg kan se, at du når kun... Ja, det var godt, der. Du kom godt op. Der kom du virkelig godt op. Ja, jeg kan sagtens komme op. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal gøre, når jeg er helt op. Så skal du gøre. Jeg er nervøs for, om jeg falder bagud. Jamen, så det er derfor, du holder en finger på bremsen. Og så når du falder alt for meget bagud, så er det bare dun. Og så pas på, at du ikke brækker hånden. Ligesom ham der. Ja, han ved sådan, nå. Jamen, han lader så også stoppe i. Nej. Jo, jeg gjorde. Hvis jeg holder den kørende, havde det super god. Ja. Det er jo det, hvad du skal lære dig at holde den kørende. Det er stadig bare det der med at holde den kørende.
Okay, der var ikke tandhøv langt nok. Mm. Nej, jeg spiste ikke græs. Jeg spyttede. Jeg spyttede ikke græs op, men altså, jeg havde bare græs i min hånd. Ja, du skal bare... Lukas, så er det fordi, du er i lavt gear. Hvis du kører for hurtigt, og det er derfor, du ikke kan komme op, så er det fordi, du er i lavt gear. Så er du for lavt gear til dig. Skal jeg prøve 3? Prøv 3. Nej. Oj, den er hård. Du skal bare stadig... Alt de kræfter for at komme op, og så bare holde den. Det skulle du David. Er det Darby? Det er sgu da David. Nå. Pause lige. Ja, den er begyndt. Nu er det tid til at Basti, han skal wheelie. Ja, jeg prøvede at lære det før. Men han er god til det. I hvert fald bedre end mig. Så man kan se. Han vender lige cyklen. Sådan. Ej, der er for højt op. Jeg gør det. Oj. Stop i. Stop i. Nå, wheelie. Øj, den var god, den der. Og der er min flotte cykel. Ja, den er super god. Fint nok. Jeg har fundet et godt gear. Okay. Hvad for en? Fjern den lige. Det er så det, jeg skal lære. Men ja, et sidste, og så slukker vi for i dag. Så i morgen burde vi klippe, eller lave en video af part 2 af mig, der prøver at lære wheelie. Et godt sidste, og så er det tak for den gang. Han vil bare blive ved med at filme, han elsker jer. Okay, nu. Okay, jeg går lige ned. Stop i.